Nu i tveksamhetens tid, här i frågornas land, ber jag dig komma hit. Får jag hålla din hand? Får jag luta min panna mot ditt trygga bröst? Vågar jag be dig att stanna? Får jag höra din röst? God afton. Ja, men dog, Gudrun, sidder du der helt i mørke? Ja, det var jo telefonen, vi har også selv. Hvor er Ine her? Ja, hun er også her. Er I gået i seng i dag? Ja, ja. Nej. Er du sulten? Ikke særligt. Men det ser ikke ud, som om der er smurt noget mad til jer til i aften. Nå, det er der måske ikke. Så. Nej, det ligger nok over på det andet køleskab over ved Vandløse station. Ved Vandløse station? Ja. Gudrun, du bor her? Ja, nej, men det er jo der, hvor vores bror bor. Jamen, I har boet her hele livet, ikke? Nej, ikke her og i Christianberg, men det er pudset, og I ser dernede af. Altså, Gudrun, i går blev vi enige om, at det der, det var Traps Allé, var det ikke det? Ja, men det er der ikke, men det ligner præcis. Det er fuldstændig ensk. Jeg skal lige have en kam i håret. Okay, vi er alene juleaften. Ja, vi troede, juleaften. Er hjem, vi juleaften? Troede, det havde været, at det havde været overstået. Det nej, det er det ikke endnu. Det er først på lørdag. Ja. Nå, når vi er hjemme på lørdag, hjemme. Så. Ja, vi kommer i hvert fald juleaften, ikke? Jo, jo. Så når jeg er hjemme. Jo, og vores bror som fødselsdag en af de dage. Nej, det er den 21. Ja, den 21. Ja, januar. Ja. Men det er da også januar, er det ikke? Nej, det er det ikke. Vi er kun i december, Ina. Nå. Vi er kun i december. Nå, der kan man se. Ja, det stået op endnu? Ja, hvad siger du, du mumler ind i dynen? Ja, jeg har noget. Jeg har noget ben mellem hand der. Nå, det var jo ikke så godt. Nu skal du lidt op. Ja, for de kniver på mig. Jeg kan jo ikke holde til at stå op. Nej, det er men det forlanger jeg heller ikke af dig. Det er brugsmålen. Ja, det er svært. Det er dumt nok, jeg kan gå ned til havegang. Lad os se. Den te, nu når du laver den te derude. Ja. Du skal koge vandet. Ja, det plejer man skulle. Ja, og så skal du kun trække 2 minutter. 2 minutter. Hvad bliver den for stærk, min te? Du skal bare smide 2 breve op i den der glaskolben. Ja. Og havregrød. Der skal der ikke stå andet 2,5 kop vand. Og sådan. Hvad? Skal der havregrød? Ja, det får jeg da hver morgen. Nå. Jeg skal da have noget varmt ned om morgenen. Gulli, der er hjælp til rengøring, indkøb og vask. Okay. Og hun ser dårligt. Hun er hjemme fast i min hjælp. Har du lige hende fast? Hun er hjælp mandag og torsdag. Så fra 8 til 9, Grete. Og så fra 10 til 11. Du er meget nede. Jeg synes næsten, hvis du kunne tage Bak og så Bendix, og så tage nøglen med for en sikkerheds skyld til Bendix. Det var godt. Det er 29.09.05. Lene, gav du mig nøglen til Lund i fredags? Ja, det gjorde jeg. Og. Så. Nej, ved du hvad, jeg er færdig. Er du færdig? Jeg kan ikke gå. Og. Så er du isen er kold? Ja, jeg er kold. Ja. Skal du ikke løbe med røret? Klarer du dig selv nu? Nej, jeg kan ej. Åh, du kan. Du kan ej. Det går da flot.
Nej, jeg er helt våd. Hvorfor skal jeg blive ved at have den våde seng? Jeg bliver ved at blive tosset. Det er jo ikke sengen, der er våd, Mia. Jo, det er. Nej, det er en vandseng, og så er den varm, og du sveder. Ja, det er klart, og det er det, så skal jeg ikke have en vandseng. Nej, det er jo ikke, det er jo ikke sengen, der er våd, vel? Gud, det så. Nej. Det er sgu ikke mig. Du ved ikke, hvis du får en anden madras, så får du bare en masse sår bagpå. Det kan vi jo ikke have. Jeg må ikke få flere piller. Men jeg kan ikke mere nu. Nu skal du ikke græde mere, Lille. Jeg ved godt, det er så nemt at sige for mig, at du ikke skal græde, men alligevel. Det er længe siden, jeg har været så dårlig. Ja. Altså, tror du, skal det der snart er jul, du har det sådan? Ja, det er nok. Ja. Så er der mange tanker. Så var du. Så. Han kunne sove ind. Ja. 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 Sig mig, Egon, hvad skal det slangeværk gøre godt for, så du har der i næsen? Det er til luft. Til luft? Ja, den pumper. Hvordan har du konstrueret det der? Det er en dejlig selvfundet ud af. Har du selv opfundet den? Ja, jeg købte for at få luft. Så sendte jeg min ven hen og købte en akvarieluftpumpe. En akvarieluftpumpe? Ja. Får man god luft ud af den? Den pumper der alle rimmer og trøjser. Hvorfor kan du ikke få et ordentligt iltapparat? Jo, jeg har også. Ja. Må vi se den? De siger, at jeg skal have en mask. Men ja. Det der med kommunen, det er nogle snøvlehuder. Nå, ja. Ja, de forhaster sig aldrig. Nej. Og så du skal trække vejret igennem den der næsten? Ja. Den giver masser af luft. Ja. Det er flot. Og så går den lige op, og så har jeg luft hele tiden. Så har du det godt. Ja. Har du det dårligt, når du ikke har den i? Ja, så kan jeg slet ikke klare den. No. Nej, og så har jeg betændelse på spiserøret. Har du betændelse på spiserøret? Ja. Og du så er da jo heldig, du har da fået det hele, hva'? Ja, så mavetår ved siden af. Og mavesår? Ja. Det må noget være noget, Iger. Jeg har både mavesår og betændelse på spiserøret. Ja. Så jeg skal passe på med, hvad jeg spiser. Ja. Og det er derfor, jeg har holdt op med at drikke kaffe. Så du holder op med at drikke kaffe, ja? Ja. Fordi når jeg har mavesår... Ja, det er jo ikke så godt. Så kan man ikke tåle kaffen. Kan du ikke få noget for det mavesår? Jo, jeg får da nogle piller for mavesår. Får du nogle piller for? Ja. Ja. Og så får jeg nogle piller for betændelse i spiserøret. Ja. Ja, og så får jeg mine vanddrevne piller. Ja. Ja. Og så får jeg på hjertekrampe. Du får lidt rigeligt, hva'? Ja. Så mangler du da ikke noget. Egon, det er lidt svært. Jeg synes, dit pålæg det er lidt gammelt og sådan noget. Har du ikke nogen penge? Det er da ikke så. Det er da ikke så gammelt, det er da ikke længe siden. Der er mug på. Og så er det her der. Så har hun bare ikke smidt det gamle væk. Jamen, der er da ikke meget nyt i hvert fald. Jeg tror, de kalder ham politi Erik. Nej, det er kun ikke. Tredje til venstre. Roskildevej 3. Ja, altså så han har været nødt til at aflyse hjemmehjælpen de sidste to fredage, på grund af, at han har været på hospitalet. Og når så sagt nu, at nu vil han ikke mere, og det vil sige, at altså de har tilbudt ham at få en operation, som han har sagt nej til. Så du kan i hvert fald snakke med ham om det var relevant at få vasket i dag. Og jeg har snakket med ham, og han er oppe, og han er ved sin fulde fem. Det er godt, så have en god dag, Karina. Farvel. Hvor er det lys henne? Hvad er for noget lys? Hej, du er herovre. Og dernede, sidste gang blev indlagt over, at den havde sådan en smuk grøn skærm på den der. Ja, nu slår jeg. Lige et øjeblik. Kom ind. Prøv. Må
Majbrit snakke noget om, du skulle have vasket. Det bliver ikke i dag. Det bliver ikke i dag. Det gør jeg sgu. Det gør jeg. Det haster jeg. Jeg har masser med rent, så det. Ja. Det haster. Lotte kommer på fredag. Yes. Der kan hun gå ned og vaske. Ja. Så skal du huske at sætte nøglen ned i vaskeriet. Nej, vi tager... Sidste gang i stadiet jo. Ja. Det skal du huske. Ja. Du ved, hvor støvsugeren står? Nej. Ja. Det ved jeg faktisk. Nå, det står inde i de frastødende lokale derinde. Lige før soveværelse. Lige før soveværelse, ja. Ja. Nå, vi må have noget at drikke. Soldat. Klir. Det er jo jul i morgen. Hvad? Det er jo jul i morgen. Ja. Har du glemt det? Nej, jeg har helt glemt det. Jeg har ikke tænkt på det. Nå. Kunne du ikke tænke dig at få et julebad? Nej, det var jeg ikke. Hvorfor ikke? Det er man vokset fra. Nej, man skal da i bad til jul. Ja, lige lidt. Hvad? Men ikke et stort bad. Stort? Nej, ja. Det er der sgu ikke være. Jo, jeg synes, nej. Vi skal gå ud og bade der lidt. Ikke her. Hva? Jeg synes lige, vi skal bade der lidt. Nå. Hvis du tager tøjet af, så skal jeg gå ud og bade der. Hvad? Hva? Hvis du tager tøjet af, så skal jeg gå ud og bade der. Nej, jeg skal sgu ikke bade. Jeg har været i bad. Nej, du har ikke prøvet. Hvor går jeg så? Nej, du har ikke prøvet at tage tøjet af. Jo, nej, nu skal du bare sætte om det der. Ja, og det ikke, kan jeg også. Og ikke om mig. Men du kan tage tøjet af, mens jeg lige laver det her. Jo, du kan, Bendix. Du skal have et bad. Nu skulle du altså have de hvide strømmebukser på i dag. Ja, dem kan jeg ikke tage. Nej, det kan jeg altså ikke. De sorte er altså til vask. Jamen, ved du hvad, jeg har 10 på strømmer. Har du 10? Ja, det er der ved guld, jeg har. Nå. Jamen, nu bruger vi dem her i dag, ikke? Nej. Jo. Nej, for jeg vil ikke have den på. Det siger Anita, du skal. Ja, hun siger, at det er sgu ikke hende. Er du ikke klar over, at Anita, jeg er hendes? Hun er min datter. Jo, det er jeg godt klar over. Ja, så er det dig, der bestemmer. Ja, men hun passer jo på dig. Ja, nu kan hun bare vente sig. Kan hun vente sig? Kan du se, hvordan det er? Jeg plejer jo aldrig at have flere kar med. Og nu pludselig så er der ingen, ligesom hele smykkeskring. Det bliver altså væk. Ja. Og så står jeg der, når jeg selv skal bruge den, så har jeg ikke noget. Ja, du har også mange kasser stående her, mine. Hvor? Det kan hurtigt blive væk. Ja. Hvor for mange kasser? Du har mange forskellige kasser stående. Jamen, der er altid noget. Der er altid det, jeg skal bruge. Men det skulle ligge i sengen en gang og prøve. Ja. Hermine, jeg skal have nogle penge af dig, når jeg nu skal ned og købe for dig. Nå. Det er jo ikke gratis jo, desværre. Nej, men det ved jeg jo ikke, om du skulle have den lige nu. Hvor meget skal du da bruge? Hvad var det, vi blev enige om? Det var teboller og leverpostej og en læbestift og kam. Ja, nu prøver jeg her. Det ved jeg ikke. Er det nok med hummer? Ja, hvad plejer læbestiftet? Ja, men du kan da godt få 200. Jeg får den jo tilbage, når du ikke... Ja. Jeg ved ikke, om de er dobbelt. Det må jeg selv give. Ligo, der er 200 her mere. Ja. Jeg kan jo se, at du trænger til et bad, ikke? Jeg har sgu været der, Sætter. Må jeg så være fri for jer? Jeg skal da sgu være. Nå ja, men altså, ja. Det skulle jo ikke være nødvendigt, hvad? Jo, jeg ved ikke, hvor vi har brønt. Nå, jeg må hellere gå ud og se, hvad du har herude, ikke? Ja, jeg har det godt, som jeg har det. Jeg har kvaler med på mad. Var det ikke bedre, om du fik noget mad udefra, Egon?
ud fra det lortemad, det brækser af. Tak skal du have. Det var hård kritik. Ja, jeg ved, det kan du ikke, ikke betale den pris. Og, det, og da kommunen, de var tilskud fra datkassen. Og så skal man give langt over 30 kroner for dem, om de var med. Ja. Det er kraftan på peber, når man kan købe færdig varmt mad til 22 kroner, og der til 2 dage. Tak skal du ellers have. Det var hårde ord. For det. Det er skrab. Så skal du se, min ven. Her er lidt havregrød til dem. Kan du så svinge benene ud over kanten? Nej, det er jeg kan bare sådan. Egon, du må sætte dig rigtigt op. Nej, det gør jeg aldrig. Det skal du have sukker på, sådan noget? Det har du her. Ja. Jeg skal bare have den her hen. Hvad for en, sukkeren? Eller tallerken? Nej, tallerken. Så har jeg det bedst. Ja. Man kan da ikke ligge sådan halvt i sengen? Det kan jeg da lære, der gjorde hele tiden. Du var da godt, du har da svinget benene ud over. Nej, for jeg får ondt i benene. Nå, det var synd. Så lad være med. Jeg kan ikke holde side op. Nej, okay, så lad være. Jeg får ondt i hofteskolen. Ja. Og jeg hviler bedre, når jeg... Okay, hvis du sidder godt sådan der, ja, så er det også godt. Og så har jeg også... ingen smerter. Nej, så er det også godt. Åh, det var skønt. Ah, den er lige lovlig tyk. Nå, er den lige lovlig tyk? Ja, den er for tyk, den er overgået. Bare have været lavet sødmælk, ikke? Nej, den skal bare være lavet af den der mælk, der er skummælk. Den skal vi ikke have lidt skummælk ved? Den er alt for tyk. Nå, skal vi ikke have lidt skummælk ved herude siden? Det plejer jeg at gøre, når jeg laver havregrød. Den skal bare være lavet, som jeg sagde det. Jamen, det gjorde jeg jo også. Ja, men der må ikke komme hele kop havregrød i. Nå, det skal være meget tyndt. Ja, den skal være tyndt. Ja. Men ej, hvis vi nu hælder lidt mælk ved, Egon, så bliver den tyndere. Ja, jeg er oprigtigt talt. Prøv mig ikke mig om at komme mælk på sådan noget. Nej, men det kan du gøre i dag, så. Ej, okay. Nej. Så hjælper det på det. Skal den her karton smides ud? Hvad? Skal den her karton smides ud? Ja, det er ja. I dit hissige anfald? Nej, det smager mig ikke, det her afrød. Egon. Jamen, det gør det ikke. Gør det ikke? Nej. Det var jo ikke så godt. Det skal være noget tyndt pjask, så? Ja. Jeg kan fandme ikke tage sådan en havre, det er det, jeg også. Skal du have noget andet, så? Skal jeg lave en anden portion til dig? Jeg kan ikke spise, det er for tyndt. Skal jeg lave noget andet til dig? Ja. Nå. Du har det sgu godt. Det kan ikke være meningen, at det skal støvsuges hver 14. dag. Nej, men sådan, det har vi jo snakket om før, og sådan er det i Københavns Kommune, at man har ret til at få en times hjælp til rengøring om ugen. Så det bliver jo ikke anderledes. Nej, nu har jeg 2 timer til rengøring hver 14. dag. Og jeg kan ikke støvsuge selv. Nej. Vel? Fordi at jeg måske kunne få en time ekstra. Ved du hvad, det må jeg så sige med det samme, det får du ikke. Nej. Altså, det bliver fortsat sådan. Men det jeg så også er her i anledning af, det er, at du jo nu så har haft hjælp i de 8 uger. Yvonne er utryg ved at være her, fru Jørgensen, og vi er jo så jamen, også... det er jo fordi Sten har været her hver gang. Ja. Og han snakker meget grimt til mig. Hold kæft, din møgkue, i den retning, der hører har fortalt mig, jeg har fortalt dig. Er du kommet til skade? Ja, hvad tror du det er? Men altså... det, der er i det, det er, at hjemmehjælpen føler sig truet, når de er her. Og det, jeg ligesom... Jamen, har han kommet ind med?
Nej, men fru Jørgensen, det siger du så nu, men han har faktisk været her og er gået her til morgen, så han har jo været her, selvom du i sidste uge sagde, at han bliver ikke lukket ind mere. Han kommer ikke ind mere. Nej, nu aftaler vi, at Yvonne kommer, og der kommer en anden med, så de er to hjemmehjælper hernede, når der er hjemmehjælp onsdag og fredag. Hvis Sten er her, så må du bede ham om at gå, fordi går Sten ikke, så bliver det hjemmehjælpen, der går. Ikke også? Så prøver vi det i en periode, og så kommer jeg igen om 3 måneder og ser, hvordan det går. Gider du gå ned og købe en flaske Mercante til mig? En flaske hvad? Mercante. En flaske Mercante? Ja, det er ligesom martini. Ved du, hvad jeg gør? Jeg sørger for, at der kommer en hjemmehjælper ned og køber det for dig. Nej, det har aldrig strejfet mig. Det har det ikke? Nej. Heller ikke, hvis du får at vide at lære, at det er meget farligt, at du gør det. Det her har jeg fået at vide, jeg ved ikke, hvor mange gange. Det er jeg bedøvende ligeglad med. Det er det. Fuldstændig ligeglad. Det rører dig overhovedet ikke. Over hele hulet, ikke nok. Er det så ikke selvmord? Jo, det tager en helvedes tid, og det koster en helvedes masse penge. Det er langsomt selvmord, jo, det er du ret i. Du har vel ikke lyst til at dø? Jeg gider ikke være her, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke noget at være efter. Og jeg er ikke noget til gode. Garanteret. Er der ikke et eller andet helt specielt, du kunne tænke dig? Nej, for jeg har prøvet. Det skal være noget helt exceptionelt, som jeg ikke har oplevet før. Og det findes nok ikke, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Ja, så skulle der lige være sådan et par små tegpiger. Ja. Ja. Hvor går du fra med fyrstolen? Kørestolen? Ja, jeg har ikke hørt noget. Har ikke hørt noget nu? Men hvis jeg ikke hører noget inden fredag, så ringer jeg derop og spørger dem. Ja, det er jo meget rart. Jeg skulle gerne snart have den, ja. Ja. Så du kan få lidt glæde af det. Så ikke færre, men det... Det er jo meget rart i hvert fald. Hvis den kommer alt for sent, så er du ikke sikker, at jeg får brug for den i hvert fald. Nej, Monik. Jo. Monik, vi tager lidt hensyn. Det håber jeg i hvert fald. Godt nok. Mine ben har det jo ikke sådan, nej, som de havde førhen, da man kunne sprætte rundt. Ja, det er meget rart, du har den inde, I kan køre lidt rundt. Ja. Så Jørgen kan skubbe dig, ikke? Ja. 10 skefulde mindst. Jeg bliver stående og tæller. Ved du hvad? Nej. Jeg er snart træt af dem. Så går jeg. Så går jeg. Ved du hvad? Har du taget det? Det er Anita lagde. Hvad siger du? Har du taget det, Anita lagde? Jamen, det ligger nede under dit bord, jeg tager det. Ja, inden under, ikke? Jo. Ja. Sig skefuld, så slipper du. Nej. 4. Og så er vi gode 5. venner. 5, så er vi mødt på halvvejen. Okay. Jeg tæller den? Ja, det kan jeg tælle. Du spiser. 5 store. 1. 2. 3. 4. 4. Alles in ordnung. No, put alles in ordnung. I will speak English to you. If you can understand what I say. Skal den stå, så Anita kan se det? Hvad? Var du lumsk? Nej, det er dig. Nej, det er det. Hun har lagt noget til dig, så får du det ikke nu. Hvad? Fordi du er så fræk. Altså, hvor er hjemmehjælperne? Ved du, de kan ingenting, hjemmehjælperne. Skal jeg gå da? Kom her med dem. Nå. Værsgo. Jeg skal jo have dem hjemme. Du skal huske den dag.
Jeg har skåret skorperne af, så det er det hele, du spiser, ikke? Men hvorfor skal jeg have skorperne af? Jeg kan godt tygge skorpen. Nej, det kan jeg. Jo, det kan jeg. Hvorfor ligger den så altid tilbage? Jeg har mine egne tænder. Den ja. Der, det er, hvad hedder den? Tandbørste. Ja, min tandbørste. Mm. Og det er da mine egne tænder. Ja, det er dine egne tænder, du har? Ja, det er det da. Ja, men du kan ikke tygge skorperne alligevel, jo. Jo, det vil Gud, jeg kan. Nej. Hvis du nu får mig på det, ikke? Så kunne jeg ikke have masker på bordet, ikke? Det har jeg gjort, det trænger altså til det. Og hvis det er sådan, at det hele, så vil jeg overhovedet lade dem høre og se, hvordan jeg er. Jamen, hvordan mener du, hvordan jeg er? Jeg kommer bare for at hjælpe dig. Ja, jeg vil ikke have det. Hvorfor? Fordi jeg ikke vil. Jeg gør det sgu selv. Jeg er jo ikke noget at snakke. Jamen, du vil da gerne have det pænt, ikke? Jeg har faktisk. Nej. Og jeg bare siger fanden selv. Jeg siger sgu i går. Og så holdt din kæft. Nej. Og skruf af. Du kan ikke være bekendt. Så ved jeg ikke. Så regner jeg til politiet. Er det rigtigt? Du kan ikke være bekendt at tale sådan til mig, ikke? Jeg kommer bare for at hjælpe dig, jo. Sådan finder de mig om morgenen. Jeg er så træt. Ja. Vil du ikke prøve at ligge og sove lidt? Jamen, det kan jeg ikke. Jeg kan jo ikke finde søvn. Det sjove er, at jeg er jo ikke smertet sådan. Nej, du er bare træt. Ja, og fortvivlet. Ja. Så vant til at holde så stor en jul for stor familie, ikke? Nu kan jeg ingenting. Nej. Jeg er træt. Ja. Og at være gift med min mand i 57 år. Og vi havde det så godt sammen. Men så da han døde, så brast det hele. Så tog min datter sit liv af året efter. Ja. Så fik min store datter en blodprop på synsnerven. Ja. Så begyndte de at rode med mit hus. Banken. De troede, de kunne få dem med. Men det kunne de ikke. Nej. Der har ikke været en ulykke i 5 år. Nej. Du har været hårdt prøvet i 5 år. Det har du i hvert fald. Altså det, som jeg siger til hjemmehjælper, den ene uge kan hun tage køkkenbordet og sådan noget. Jeg har ikke kræfter til det om morgenen. Nu skal du se, når vi kommer ind i stuen, hvorfor jeg ikke har kraft til det. Ja. Jeg er så smadret dårlig om morgenen. Ja, og når inden jeg er rask, så synes jeg, det er noget for helvedes forfærdende svineri, jeg går i gang med. Og jeg ved, det bliver sådan igen, når jeg får det dårligt. Det er derfor, jeg så meget gerne vil på landet. Ja. I et stykke tid. Men altså, I må lige kigge på min dør også. Jeg vil gerne være ligesom alle de andre. Altså helt det der. Men er det dig selv, der har ødelagt dig? Ja, det er mig selv. Og jeg har betalt for det hver gang. 1500 kroner er det blevet hver gang. Men er det fordi, du glemmer dine nøgler? Nej, det er fordi, jeg, når jeg spiser nogle sovemedicin, så smider jeg alt væk. Mine penge. Og jeg har tilledet uden penge i et helt måned. Gået for lud og koldt vand og sådan noget. Ja, det er jo noget lort. Men jeg gider ikke at lægge noget på, som ikke er rigtigt. Og jeg vil hylde skrige over noget, men altså... Og jeg synes, det er smadret synd for naboen. Se, hvor pænt der er hele vejen ned igennem. Ja. Og jeg ved, de snakker. Jeg ved, at fru Jacobsen står dernede og snakker om mig nogle gange. Og siger, og det giver jo et ordentligt brag, når jeg står og vrikker. Ja. Jeg har haft den her æge, det ser ud. Men du kan Johnny, se der på den side, det ser ud hele vejen sådan igennem. Men Johnny, er det ikke noget med, at din mor bor her i nærheden? Jamen, hun har fået en hjernblødning, og vi diskuterer helvedes til med medicin. Hun er skidehamrende syg. Har hun ikke en nøgle til din lejlighed? Nej, hun vil ikke have det mere. Hun er smidt mod. Hun vil ikke se mig mere. No. Ikke før jeg tager på noget afvinding. No. Før vil hun ikke se mig. Nå, no. Johnny, skal vi prøve at kigge på badeværelset?
Ja. Det er loftet, det er totalt ødelagt. Jeg kan slet ikke se noget at bade. Det er helt det fise lige i det hovedforbund, når jeg så bade mig. Nogle gange se, hvordan der ser ud derop. Men er det fordi... Og om bag toilettet og sådan noget. Der er eddermagt med ulækker. Der er ulækker over det hele. Og jeg kan ikke tåle det. Jeg er en ren type. Det er medicinen, der gør det. Og som jeg sagde til dig ude i køkkenet, nu skal jeg fortælle dig, når vi kommer ind i stuen, hvorfor jeg får det så dårligt, så skal du se noget. Men det vil jeg gerne høre. Skal vi kigge på dit soveværelse? Ja. Ah, jeg kan ikke se den mælk, der skal hældes op i et glas. Ja, så må du lige vente 2 sekunder, ikke? Ej, jeg er pishamrende tør i halsen. Hvordan hælder du saftevand op og sådan noget så? Hvad? Hvordan hælder du saftevandet op? Ja, den kan jeg lave i den kan. Egon, jeg spørger, hvordan du hælder det op. Jeg spurgte ikke, hvordan du lavede det. Nå, men det kan jeg sige. Jeg stikker fingeren i den ene side af glasset, og der hælder jeg sådan, når den er op til rammer fingerspidserne, så er glasset fuld. Ja, det er så let at lave sådan noget i blind, men man skal bare ved, hvor det står. Ja, men jeg kommer lige om 2 sekunder, så skal du nok få det. Du må lige have tålmodighed, jeg kan ikke være 10 steder på en gang, vel? Nej, jeg tror ikke. Jeg har også taget den ind, men jeg kan ikke både stå og lave havregrød og så vise dig, hvor skummemælken er. Nu har du pjaskemælk her, i stedet for. Værsgo, herre mand. Ja. Den var god, ikke? Jeg kan godt alligevel. Så skal jeg lige ud og rydde op i køkkenet. Så kommer jeg, så kan du lige spise imens, ikke? Jeg bare hælde hele dåsen, og lige får du en skildpadde op i gryden. Ja, den dåse, ja. Ja, så tørrer det op ganske automatisk. Og det, der står herinde på radiatoren, det skal smides ud. Ja. Jeg tager ikke at spise det for en sikkerheds skyld. Det andet skal bare blive stående herude, ikke? Nej. Er det også en, der står på radiatoren? Ja. Hvad fanden, der er salt på? Hvad siger du? Har du kommet salt i den havregrød? Ja, den skal der da. Ej, fy for satan. Egon, det står der da på pakken. Ja, da jeg skal, der skal ikke mere... Det kommer det da heller ikke. Fy for satan da. Den smager kun af salt. Egon, du ved om hjemme svært. Jamen, man skal ikke... Den er ikke til at spise. Nå, du har da ellers spist noget af den, kan jeg se. Ja, nå, det er... Ja, det... Nej, fy for satan. Tag dig en tom mælk i stedet for. Nej, der må kun komme lige på, hvad der kan lægge lige ud på spidsen. Er du gammel krok? Jeg har lavet mad på spisehus og godt, hov. Har du det? Ja. God mad. Ja. Der laver jeg perlebuden. Ja. Det er der ikke mange, der kender. Hvor gammel er du, Hermine? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Kan du ikke huske? Nej, men jeg er 84. 84? Hvor mange år var du model i? Det kan jeg ikke huske. Nej. Jeg har jo rejst så meget, men når jeg var endelig herhjemme, så har jeg, så ville jeg aldrig tage mig som model. Og så nogen lykkedes, at de fik mig, og andre, de ville jeg så ikke. Ikke? Så det er derfor, de har jo drysset rundt mine billeder der. Ja. Nej, nej. Derfor er jeg også glad for, jeg har det ene der, som hun privat tog, altså kun til mig selv. Ja.
Var det til sådan nogle blade eller sådan noget? Ugeblade? Du blev fotograferet? Modeller tøj. Der riser modeller, ja, i tøj. Ja. Det kender du måske ikke. Nej, nej, når man ikke er i branchen, så kender man det ikke. Hvad? Jeg skal ikke have hjælp. Hvorfor? Fordi jeg ikke vil have det. Jamen, du kan da ikke gå i alt det friseri, hvad? Jeg ordner det selv. Og så ellers, hvis jeg ikke kan, så har jeg et par kvinder, der går. Hvem er det? Hvem er det? Det kommer ikke nogen til at vide. Nå, jamen ved du hvad, du kender jo ikke nogen. Jeg kender en masse. Hvem er det? Hvad rart det? Nej, det er sådan, skal du da ikke sige til mig. Se nu, blive færdig, så skrubber jeg. Nej, jeg skal først ordne alt det her jo. Så du skal jo gerne have det pænt til jul, ikke? Vil du ikke gerne have det pænt til jul? Nej. Hvorfor? Jeg er ikke en juleskøer, det er jeg. Nej. Det er mange år siden, jeg var. Jeg er da heller juleskøer, men altså. Jeg interesserer mig for julen, det gør jeg ikke mere. Nå. Den skal bare overstå, så er det færdigt. Ja, men det er da meget rart at hygge sig lidt, ikke? Hygge? Ja. Smøgel. Det er godt, hvordan er vejret udenfor? Nej, det er godt. Det er godt nok. Ja, jeg sidder og øver mig lidt. Ja. Så jeg skal... Jeg må jo også, når jeg skal ud og kigge på dit toilet, du gider spille lidt for mig, som du plejer. Jo, naturligvis. Ikke? Jo. Så ved du godt, så får jeg gjort meget ved at ringe. Det ved jeg. Kurs. Vil du være med her, når jeg har kørt? Kurs. Ja. Så smager jeg på brød. Mm. Og en ålerød spejlepølse. Ja. Godt. Ja. Og så noget groft rugbrød, ja, som du plejer også at have, ikke? Jo. Så det var det. Vil du have en ostemad til din te? Ostemad? Ja. Nej, det kan du ikke. Du har ellers været så glad for ostemad. Ja, men jeg ved, det kan ikke nytte, når jeg spiser ostemad, når jeg er betændelse på spiserøret. Må man så ikke spise ost? Nej. Egon, lad være at være så opfarende. Jamen, det siger sig selv. Nej, det siger vi det da ikke. Jeg er da ikke læge eller sygeplejerske eller noget. Nej, som helst. Men, er du det? Nej, men det ved da et lille barn, der går i første klasse. Egon. Det er der noget, der siger dig selv, når man er betændte på det. Jeg ved sgu da ikke, hvad man må spise, og hvad man ikke må spise. Nej, så skal man passe på, hvad man må spise. Så må man slet ikke spise noget næsten. Nej. Nå. No. Det er også derfor, at jeg skal have varm havregrød. Ja. Og ikke med for meget salt i. Nej. Nej. Skal du have en smøg? Ja. Yeah. Skal jeg rulle en for dig? Ja. Når nu jeg ikke kan lave havregrød. Ja. Yeah. Så kan jeg rulle en smøg på, okay? Nu er naboen. Vil du have en af mig først? Hun ruller den til mig. Mens jeg ruller nogen til dig? Ja. Og så er det dejligt med en købskirat. Ja, ikke også? Ja. Værsgo, Egon. Ja. Og undskyld, jeg ikke kunne lave din havregrød. Er så tilgivet? Ja. Nå, det er godt. Er det ved at blive lavet om? Havregrøden? Ja. Næh. Skal du have? Jeg kan sgu da ikke blive ved med at lave ham. Ryg du da en smøg. Men en ting vil jeg gerne sige. Hjemhjælperen kan tage bordet den ene dag, så kan hun tage køkkenbordet den anden uge, og så kan hun tage altanen den tredje uge, og så kan hun tage gulvet den fjerde uge, og sådan noget. Jeg ved godt, der bliver ikke pudset vinduer og sådan noget. Men, John, men det er lige så meget med, at jeg har en at sidde og snakke med. Yeah. Hun skal ikke kun snakke, hun skal også lave noget. Det jeg siger, altså jeg kan ikke lide, at der sker en hel masse om min person på én gang. Nå. Du fortalte selv, at Lisa og der havde været en rådhusbetjent herude. Ja. I forbindelse med, at man ville starte noget hjemmehjælp. Ja, det var fordi, de var bange for mig, Johan var med. Men det, der er i det, det... Og jeg tør sgu ikke slå nogen. Jeg kan jo ikke noget. Jeg er skide tynd og spinkel. Alle kan sgu banke mig, hvis det kommer til stykket. Bare fordi jeg roer folk. Ja. Roer højt, så bliver folk bange. Ja. Johnny, gider du sætte dig ned? Ja. På det tidspunkt, da Lisa var her, den anden tilsynsførende... Ja, hun var skrab. Ja. Men hvad var årsagen? Hvad var årsagen til, hun var skrab? Der var ikke beskidt nok. Nå. Der var ikke beskidt nok. Nej. Men kunne du forstå, hvorfor du fik det afslag?
Nej, det kunne jeg ikke, fordi... altså, ja, det er noget med, at de var sure på mig. Noget med, at jeg skældte rådhusbetjenten ud og sådan noget. Og jeg har skavet mig op. Jeg har smadret 2 ruder. Jeg har haft 2 måneders karantæne deropfra. Mm. Det er sådan noget. Plus, jeg administrerede min pension. Jeg skal have dem hver uge, fordi jeg smadrede de 2 uger. Mm. Det er ligesom Palle Sørensen. For 4 dage siden var det 29 år siden. Så han sad så er det 29 års dagen for, han har siddet 30 år i fængsel, Palle Sørensen. Hvor længe kan samfundet blive ved med at hæve over sådan en mand? Det er ligesom det hævn, I har oppe i socialkontoret over for mig. Ja, alle folk skriver i mine breve, som jeg skriver til mine kristne medmennesker, at jeg er et meget kærligt menneske og sådan noget. Mm. Så det kan jeg ikke forstå, at jeg bliver behandlet på den måde. Ved du hvad, jeg tror, altså, jeg har jo også lagt mærke til, at du har kommet derop mange gange hver dag. Altså, og været dårlig, ja. Ja. Altså det, der er i det, det er, at du er tidsrøvende, fordi du kommer så mange gange hver dag. Ja. Ikke? Jo, det er fordi, jeg jeg vil have nogen at snakke med, så er der ikke tid. Og så når jeg endelig får en tid, som jeg skulle have været oppe i går og snakke med Linda Gleerup, så var der ikke en tid. Der er mange gange, så vil jeg gerne have tid til at snakke, så vil jeg gerne lige bare lige ind og snakke med en, men det kan jeg ikke komme til. Så må jeg gå, og så lukke det inde i mig. Ja, og så lige pludselig, jeg er sådan en, der går og sparer sammen. Okay, jeg kan gå et helt år og spare sammen. Så til sidst, så går det hul på byen, og så går det ud over mig selv. Ja. Sidste jul, der var jeg spændt fast på psykiatrisk afdeling. Ja. Fordi jeg havde taget for mange fenomen og sådan mm-hmm. noget. Jeg var også bange for, at jeg havde fået en lungetuberkulose. Uh-huh. Men der var ikke noget, altså der var det ikke noget. Nej. Men så fandt man så ud af, at jeg havde noget tuberkulose i blodet. Uh-huh. Hvad de ellers mener med det, jeg kan ikke se nogen forklaring på det. Det er ikke derfor, du skal have blod, så altså. Nej, det er nok mere på grund af min medicin. Ja, ja. Retroviren, og der er en mere, som der har indflydelse på produktionen af blodet. Ikke? Ja. Så jeg synes bare, det går for hurtigt. Jeg synes, du kan ikke rigtig følge med? Nej. Ja. Hvornår var du skruet videre over igen? Jeg skal tage kontrol den 17. januar. Den 17. januar? Ja. Ej. Jeg bliver nok nødt til at tage det 140. Ja, ja. På grund af min svimmel. Nå, ja, ja. Nå, der var ikke noget i dag for en gang. Skulle lige eller sådan en undtagelse? Gudskelov. Ja. Jeg tror også, det er fordi, vi gør det nu på gangen. Jamen, det tror jeg også. Jeg åbner lige over. Ja, ja. Fint. Ved du hvad, Rita? Jeg ser lige, du skal nok lægge dine øjne ned i vandet. Ja, nå, okay, ja, forresten, ja. For ellers så kommer de nok til skade. Det er ikke godt. Det er ikke så godt. Velbekomme. Så.
får du sgu ikke andet. Hvad er det? Det er mælk. Nå, men det er... Det er ikke en tekande. Er kaffekoppen herinde? Ja, den står her foran dig. Hvad er det, du har lavet? Jeg laver lidt andet varmt te. Skal jeg hælde op til dig? Det er lukket 15. bataljons andet kompagni. Kaptajn Svend Ryberg. Det var en god tid. Det var det sgu. 15. bataljons. Altså, det tilhørte 1. regiment, ikke? 1. regiments 15. bataljons andet kompagni. Kaptajn Svend Ryberg, han er død for læst. Men han var flink og dygtig. Ja, vi lå i Høvælte. Ja, det var i 26. Det er nogen tid siden. Ja, nu bliver jeg helt fin, hva? Hvad? Nu bliver jeg helt fin. Det har der været forvejen. Der var jo nogen, der gjorde rent i går her. Ja, det, du får jo gjort rent hver dag. Det skal du have gjort rent hver dag. En gang om ugen. En gang om ugen kommer der, i. Der kommer nogen hver dag, Bendix. Nej, ikke her. Og vasker af og vasker op og ordner bord og alting. Ikke her. Jo, det gør jeg da. Det var sadens. Jeg er selv. Jeg bor her jo. Altså, jeg kan forklare noget af det. Jeg kan ikke forklare det sjældent. Altså, der ligger et islag over hele kroppen. Og også på benene. Det er ligesom, de knupper, så meget islag er der. Og hårene ligger så et stykke op over. Der ligger islag over hele kroppen, plus indenunder ligger der et varmelag. Så jeg både sveder og fryser på én gang, plus næsen den løber. Og jeg har masser af ubehag. Og alt det der, som jeg sidder og fortæller, det går op i hovedet og giver mig nogle tanker. Ja. Så jeg vil slå ham ihjel, der giver mig det der. Ja. Johnny, hvis og jeg har været ved det, fordi jeg hjælper mange med at rive ham ud af verden. Fordi så ødelægger han ikke andre unge mennesker. Der er mange unge mennesker, som der gerne vil tælle. Som gerne vil tælle hos ham. Johnny, hvis og han har ikke været særlig sød over for folk inde i fængslet, den gamle fængselslæge. Han er rigtig slem, er han. Yeah. Hvordan kan en mand tillade sig at sidde og åbne en metadonklinik og lukke sådan noget lort ud til folk, de bliver pissehamrende døde syge af? Nogen skal betale 600 om måneden for at få det. Mm. Folk bliver dødhamrende syge af det. Yeah. Og så tjener oven i købet. Det er hvide ud af øjnene med penge på at sidde og lukke sådan noget lort ud til folk. Yeah. Johnny, hvis vi lige skal komme tilbage til det med den hjælp. Men så sagde min mor, at jeg måtte ikke slå mig ihjel, fordi der kommer en ny efter ham. Ja. Det florerer over det hele. Ved du hvad, jeg vil godt høre på det en anden gang, men jeg er nødt til at komme tilbage til, hvad omkring hjemmehjælpen. Ja. Det er bare ikke sådan med hjemmehjælp. Det kan man ikke få ud bare til at sidde og snakke. Nej, der er en masse ballade om hjemmehjælp. Nej, der er ikke noget ballade, men det handler det om. Der skal ligesom være en eller anden årsag til, at man... Og der skal være brug for den hjælp, der kommer. Altså, mit indtryk af lejligheden her, det er, der faktisk er mange ting, du er god til at klare selv. Så kan der være, at du måske skal have noget hjælp i form af, at dit tøj bliver vasket, og der engang imellem skal ryddes lidt ekstra ordinært op i køkkenet. Hvorfor skal der spares så meget på... Jeg hører efter, at du siger... Hvorfor skal han spare så meget på hjemmehjælpen? Jeg har en åben på 86 år, han fik 3 gange om ugen. Nu er han blevet sat ned på 1. Og de må ikke vaske for ham, de må ikke købe ind, de må ikke pusse vinduer, de må ikke... Altså, til sidst må de jo ikke gøre noget. Nej, men altså... Det... Og nogle brokker så over, de sidder og drikker kaffe i stedet for at lave noget. Jeg synes, der er meget ballade om hjemmehjælperne. De gamle, de råber og skriger over de hjemmehjælpere. Så kommer de ikke til tiden. Så kommer der en vikar og... Jeg synes, der er meget ballade omkring det hjemmehjælper. Jeg har aldrig selv haft nogen. Nej. Der var lige kun dem, som hedder en engangsrengøring. Ja, det hedder hovedrengøring. Ja, en engangshovedrengøring, ja. Men hvis... Men det vil jeg altså helst ikke have, fordi jeg vil ikke miste min hellige skrifter. Der er for over 1000 kroner bøger i den smule, der ligger derovre. Ja. Bibelen har kostet 400, men det leder skin omkring. Ja. Jeg vil ikke have stjålet noget. Nej. Og jeg ved, at de stjal min dåseåbner og en brødkniv. Ja.
Men Johnny... Jeg vil ikke have sådan nogen til at komme. Jeg vil have en dansker. Det er lige meget, om det er en mand eller en kvinde. Bare en, jeg kan sidde og snakke med også. Ja. Et lille stykke tid. En halv kop kaffe tid, fordi så skal han jo lave noget, for jeg skal forlade lejligheden. Nej, du skal ikke forlade lejligheden. Jo, jeg vil med afmedicineres. Nå, på den facon. Inden der sker noget. Men Johnny, prøv lige at høre her. Du har ikke forstået det. Jeg var ved at slå en mand ihjel. Ja, jeg var ved det. Sover du altid på sofaen, ikke? Ja. Du kunne ikke tænke dig at få en anden seng? En seng? Ja. Jeg har. Nå, du har haft en seng. Nej. Ja. Man sover lige godt, om det er en seng eller en sofa. Nå. Er den god nok havregrøden, ikke? Mm. Åh, det var godt. Mm. Det var dejligt. Åh, det var godt. Nej. Så fik du noget at spise alligevel. Mm. Det var så godt. Så der, Bendix. Nu må du have en god jul, ikke? Kan du have en god jul? Er du godt for dig selv, ikke? Okay. Er hun gået? Nå, heldigvis. Men jeg er meget glad for, at I kommer og snakker med mig. Ja. For jeg får det godt bagefter. Det var godt. Fordi det kan måske godt være, at I ikke gør det, fordi jeg stod og lukker en masse lort ud. Men det er sagt sus, men det er nogle rigtige ting. Ja. Nogle rigtige ting. Jeg vil på landet. Jeg har ikke fået lov at besøge min søster i 10 år på grund af ham Freitag. Nej, er det hende? Jeg har været ved at slå mig ihjel. Det har jeg. Jeg har virkelig. Virkelig, virkelig, virkelig. Er det din søster, der bor i Jylland, du snakker om? Eller? Ja, i Borgs. Jeg må ikke tage det op. Jeg må ikke få min medicin op i Borgs, siger han. Mm-hmm. Men det vil sige, at i morgen, så tager du ind i Lyrskovsgade og spiser? Nej, jeg tager ind i dag. Jamen, du kan da ikke tage dig ind i dag. Det er den 23. i dag. Det er først den 24. i morgen. Ja, hvornår er det, jeg skal holde... Er det ikke julefest i morgen? Juleaften, det er i morgen. Nå, det er i morgen. Nå, jeg troede, det var en anden dag. Jeg troede, det var søndag eller sådan noget. Nej. Nå, på en hvem lørdag. Har du fået den billet af til det den? Det fik jeg sørge med en flink dame. Og så sad der nogle andre mennesker, der råbte og skreg, at de også ville have en. Var det oppe på Socialcenteret? Nej, det var nede i festsalen nede på Lyrskovsgade. Mm. Så de sad og gloede ondt på mig alle sammen, fordi jeg fik den billet. Jeg skyndte mig også at gå. Hvad er det dog? Hvad er det for en fugl, du har? Ja, det er en tyrkerdue. Mm-hmm. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, når jeg skal på forsvarshjem. Det er sådan en der. Det er ham fra Zoologisk Have, der har skrevet den. Mm-hmm. Det er sådan en der. Der er mange af dem her i landet. Men den kan jeg godt passe. Den har det meget, meget fint, og den har fået masser af kærlighed. Vi er så mange gode udflugter som barn. Det er også godt nok. Ja. Nå, kære Egon. Vi fanger salamander og fireben og skidt og møg og hukkorm og sno. Ja. Egon, nu skal jeg videre i teksten. Ja. Hvor vi to skilles ad igen. Og så havde vi en skildpadde som kældyr, og så havde vi... En skildpadde? Ja, og så havde et pindsvin, det kom hver morgen. Ja. Og fik sin morgenmælk. Nå, det var da godt. Nu fik jeg da hver dag noget te og noget morgenmad. Ja. Nej, jeg bruger næsten ikke noget salt til noget rigtig mad. Nej, skal du heller ikke. Ha' det godt, ikke os? Ja, kan du også have det godt? Ja, lige måde. Hej, hej. Hej, Egon. Hej. Kan du have det? Låt mig låna din kraft. Jag kan dämpa mitt fall. Med tankarna på vad vi har. Och allt som komma skall. Får jag luta min penna. Mm.
mørke bröst. Vågar jag be dig att stanna? Får jag höra din röst? Får jag höra din röst? Får jag